CB og Ole B. Underholdning til dit arrangement. Ja, jeg er dansk. Det er jeg glad for. Jeg taler selv som sprog. Har alting pænt selv og fint sig ind på toget. Det er muligt, det regner ind imellem, men hvad så? Det gør vi prøvet så tit, så jeg ligger bare nok. Og når så jeg står toner frem på skærmen, glad og lojal, så tænker jeg over TV2, hvor det var en skide god kanal. Så gik der jo kun et par uger, så kom der en ung tømrer og begyndte at husere selvfølgelig i weekenden. Jeg antager, at det må have været en af hans svigersønner, for når han ikke lige får på karporten, så lå han ude på græsplænen og kissemissede med en af døtrene. En ung anemisk stakkel uden sul på kroppen. Hun har vel ikke været en dag over 14. Hendes bryster var ikke helt udviklet endnu. Jeg var nærmest på størrelse med et par små ferskner. Jeg kunne tydeligt se hende inde fra mit soveværelse. Når jeg stillede mig op på en trappestige på øverste trin. CB og Ole B. Underholdning til dit arrangement.